Hvad laver du? Hej. Jeg er ved at... skal sætte binder i. Og det er en lille murbinder, vi sætter i, når vi murer forbi og bruger støbeham som bagstop. Så når vi ikke limer dem på væggen og murer dem direkte op, så giver vi hver en blok en binder. Og det foregår følgende. Så tager jeg en ragflux. Den ryger sådan der. Og så en murbinder fra Isohemp. Og så bliver den lige først drejet fast. Så jeg kan mærke, den har fat sådan her. Så tager vi vores specialværktøj, som vi har udviklet, som er en skrueko. Så skal vi nok skrue den ind. Så når vi kan se, den har fat derinde, retter vi den lige til sådan her. Fordi du kan se, at binderne er lidt for lang, men det er for, at en type binder kan bruges til flere opgaver. Så tager man fat her og bukker den ind over. Og så er du sådan set klar til at slå den ned med en murhammer, som vi har herhenne. Og så monterer man den bare ned. Bing, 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 bing. Færdig. Smart. Voilà.